velkommen til Saftfri Duo. Sikke en koncert. Unge mænd, de har fået ud af deres lyst til at gå og slå på alt, hvad der er inden for rækkevidde. Det startede for mange år siden, da en socialarbejder lige pludselig en dag fandt ud af, hvis nu man fik lidt struktur på den der lyst til at slå, så kunne Morten og Uffe vel udnytte det kommercielt. De røg på konservatoriet, og de gik i skole i mange år, hvor de slog til højre, og hvor de slog til venstre. Og nu er det sådan, at Sarah Watt, hun åbenbart har stået derude og drømt enten om den ene eller den anden af de to. Og der kan jeg sige til Sarah, at der er ikke, altså de rejser rundt i hele verden. Der er ingen grund til at samle på dem. I stedet så kunne du samle din dreng op, Kent Nielsen, der er 11 år og nu længere. Så har man sendt en e-mail, og så står en e-mail, så har man sendt en e-mail over den liste, bare lige for ting. Det er jo sådan noget med, der passer til de her tårne her. Hvad med de der washer der? Rykke joystick. Den kan køre du op, helt op. Nå, jeg vil skide en sprælle, mand. Den stejlede, hva'? Den der lift, den er simpelthen, den kan bare alt det andre lifter ikke kan, når det alle de der sikkerhedsnogen, de er bare lust over. Ja. Men det er det, jeg synes også, det er. Den er fuldstændig fucked up. Det kan ikke passe, man må køre med sådan en, når den er helt Nej, normalt så kan de slet ikke køre, når de ikke står i vandet heller. Nå, men Hey, nu kommer TV2. Vi kender alle sammen popmusikerne viser hele stedet. Det bliver sagt, gør det. Prøv at se noget, Bjørn, sjovt. Jamen, jeg ved ikke, hvem næste bane det er, men uanset hvad, så kan det være ligegyldigt, fordi aften er i hvert fald affri.